Welcome YouTube, og det her er episode 5 milliarder. Cirka. Nej, det ved jeg ikke helt huske, hvad det er for en episode, men vi har i hvert fald lavet omkring en 3 milliarder, så sådan, det er bare et cirka-tal, ikke? Ja, det er ligesom Minecraft, når de slår sig. Du skal stadig huske det der klamme jord der, så grimt ud. Okay, så lægger vi bare huggen derovre. Jeg har ikke nogen hugge. Men det er en jord. Der. Ej, pis, du fik den. Så høster jeg det her for lidt XP. Er den blevet voksen? Nej. Jeg har noget til at kunne lave, men hvordan går det med det der, hvad hedder det? Murstens? Nej, græsset, om det er næsten derinde. Vi kan begynde at lægge jord ind i huset. Ja. Ved du det? Ja. Okay, her du kan få alt jord. Så skal jeg have den der spand der. Var det? Ja. Nej, jeg skal have det. Yes, jeg synes det er pisse sjovt indtil videre i hvert fald. Ja. Ja, I må også gerne skrive, hvis I også synes det er sjovt. Så kan I prøve det selv, ja. Ups. Vi synes i hvert fald, det er ret underholdende. Ja, I må like, hvis vi skal blive ved i 5.000 år, og så faktisk helvede. lave 5.000 episoder. Au! Undskyld lige på. Så flytter den. Sidder man bukker rundt i alt det der lort. Jeg synes konstant, man bukker ind i alting. Du er bukket ind i en væg, du er bukket ind i en anden person. Ja. Helt sikkert. Det er altså noget med det der lane, man spiller over, der gør, at man bukker ind i hinanden. Jeg skal bruge mere jord. Så må du lige høste med. Har vi mere? Ja, rundt omkring i vores grotte her, der er der vel. Ja, det er det. Du er lige ved at dø af det der. Ja, det er bare mest kedeligt. Så fisker jeg lige lidt. Det sjoveste at se på i verden. Fange med. What the beep? Nå, det er grunden til, at det er så svært at komme op, det er nok fordi, jeg ikke kan sætte ved en alle steder. Sådan. Det er så hyggeligt at sidde og fiske. Vi mangler bare lige kun lidt Minecraft-musik. Okay. Jeg kan ikke se, når den fanger en, så jo. Gå lige væk. Den fanger jo for fanden en. Hvad bliver få en fisk nu? Okay. Jeg bruger bare den her ekstrem. No. Okay, jeg prøver at gøre det lidt... Lidt dybere. Yes. Hvad? Den går igennem? Konen er igennem? Nej. What? Bukkede den igennem, eller hvad? Ja. Jeg prøver at fjerne bare... Er vi ikke nok at lave en forfarm? Jo, men så skal alt det der græs jo være derinde. Nå ja. Ellers får de ikke ud. Men du kan da lave en saks, hvis du vil. Hvad? Du kan da bare lave en saks, hvis du vil det. Du kan da også bare spawn den derinde, det gør ikke noget. Det er der.
Skal jeg ikke bare spørge nogle får? Jo, fordi at, ja, vi skal ikke bruge hvede til dem. Skal jeg bare spørge dem begge? Skal vi finde dem? Ej, nu er jeg simpelthen en enkelt. En enkelt får? Ja, vi skulle bruge den til ellers. Rigtigt. Må jeg godt klippe den allerede? Ja, men der er ikke noget græs derinde, så må jeg bare vente til, at der kommer græs. Satan. Nu er det lyd. Til at komme noget græs derind. Det går jo slowly. Hvad fanden er det? Jeg laver det jo jeg laver dybede huller. Nej, Vandet? jeg laver huller til vandet, så det bliver Hold dybere. kæft, det er ikke så dybt. Jo, fordi så kan man nemlig bare slå den lige ned af. Ja, men ikke så dybt. Nej, det var heller ikke meningen, den der lige der. Ja, jeg synes jeg ikke se noget. Ja, nej. Jo, det var det fine. Bare lige den. Fuck det. Skal jeg kaste noget ned til dig? Og det har jeg ikke. Men skal jeg bare gå op og så... Hvad med nogen? Kaster den ned på den. Hvor kom den fra? Var det den, der altid giver, eller? Ja, ja. Okay. Det er den der altid. Hvorfor kommer der ikke noget græs, det er som om det stopper her? Gør det også. Jeg gider ikke videre. Det er med græs. Skal jeg kaste noget vand dernede? Spand. Der er ikke noget spand. Du har spanden. Det er vel ikke så underligt, når jeg Hvorfor er det? spanden. Hvorfor er det seriøst, de der, de ikke kan gro? De to andre? Det ved jeg ikke. De har kun én lille biler for. De kan gro der. Jeg kan snart bygge en seng, hvis jeg lige sætter et får til. Kan jeg ikke bare sætte Hvad skal vi bruge en seng til? Kan jeg ikke bare sætte et får til? Jo, men altså det fylder jo bare meget. Det er mere, jeg er på for det. Det er jo lige meget, om det fylder. Sætter jeg en dyrklæder? Ja. Nej. Vi mangler 200. Når lige snart det der græs, det bare flytter sig. Kæft man, der er ikke noget, der sker slet ikke noget. Det er måske ikke lige der. Der. Hvad fanden? Er det sådan, du begraver hele vejen nu? Åh! Jeg skulle have bygget hullet først. Har man lidt ved at kunne komme op og ned? Nej, det går langsomt. Fordi der er strøm på hele vejen. Er der strøm hele vejen ned? Jeg gider ikke gå ned og hente den. Det... Kan du nu at komme op? Skal jeg prøve at gå ned og hente det? Ja. Jeg smider lige mine ting. Nu. Som der. Shit, jeg er svært ved. Nå er den nå. Ja. Så lige mine ting op. Mine jernting. Der er kommet mere sugarcane. Kom op. Jeg er fra. Nej, så når. Lige præcis at komme op og så dør jeg. Vil du have dit XP? Nej, pis. Jeg tror, du skal nødt til at gå op nu, for ellers så dør du det. Det lever.
Hold op. Nå. Op igen. Lille får. Hvorfor? Når koen, kan det være koen, den er nødt til at have græs for at kunne spise sig som voksen? Ja. Men det der gider bare ikke. Det... Ja, nu bare vente. Jamen... Kan du ikke bygge det hus, eller noget? Jeg prøver lige, om man kan fiske Så det. skal du også være med til at bygge. Ja, så jeg kan fortælle dig, hvad du ikke skal gøre, der. Så skal jeg skal lige fange fisk. Det er kedeligt faktisk. Mhm. Jeg vil gøre det der. Og man får heller ikke fiskene, når man fanger dem. Diggi. Ja, 49. 49 muslinger. Ja, jeg fik en fisk. En fisk. Eller jeg også kastede den bagud, eller der, men den kom da i hvert fald i hovedet på mig. Hvorhen? Har du samlet dig? Nej, fik du fisken ind til dig? Hvor er den? Fisk. Altså, man kunne se den komme i hovedet på mig, ikke? Men, Fisk. Har du samlet den til mig? men den fløj jo op. Ja. Så ville der Jeg være kan tage en... en mursten. Hvorfor fanden får jeg ikke den Ja. fisk? Du har den ikke på dig, eller? Nej. Prøv at se det, som jeg kan fange en ny. Prøv at stå helt her. Ja, der fik jeg da en fisk. En rå fisk. Men det er bare så, nu har vi jo endelig madkilde. Det har vi jo så også med seedsene, men altså. Eller den er ikke uendelig, vi er nødt til at have spring for at lave nye, fordi de jo går i stykker. Men ja. Fanger lige en fisk mere, og så går vi hen og bygger huset. Og får lavet noget chest uden og sådan noget. Okay, fisk, så jeg kan godt lige gå på krogen. Eller hænge på krogen. Okay, det magter jeg ikke, det der. Jeg lægger den over i madkisten. Kan du så ikke... Nej, du skal også være med til at... Hvor lang tid? 2 minutter? Det skal gå hurtigt. Har du ham måske? Hvor var det, du ville have bygget det? Kan vi ikke få noget lys til det der græs, så det kan vokse? Jamen, vi har ikke en... Har vi ikke? Nej. Har vi heller ikke noget kul? Jo. Nej. Tror vi har. Hvor? Hvor har du lagt det så? I hvert fald. Okay, vi har ikke noget. Find lort. Men jeg tror, jeg ved, hvor der er noget. Jeg ved også, hvor der er noget. I mine. Ja, og så... Du skal ikke grave salggang før, at de har lagt et eller andet godt scene. Du skal finde noget kul. Få noget lys. Så det kan gå lidt hurtigere. Og jeg for nogle gange synes jeg faktisk, det er ret nederen, at de har sat alt det der gravel og sand omkring. Men altså, vi skal også finde 4 stakker med stacks sand. Så det kan være, at vi bare skulle smadre sandet. Se hvad der gemmer sig bag. Okay, nu er jeg altså nødt til at høre lidt Minecraft-musik. Okay, det får bare genlyde, fordi du så kan høre det lidt efter i din. Jeg tror, jeg kommer til at lyde helt af helvedes til. Nej, der er lyd på. Ja, der er lyd på din nu. Det er der ikke mere, vel? Godt nok. Fordi det lyder lidt dumt. Gør det ikke? Okay, hvor mange stacks? Jeg har
Nå, skal vi tage stop? Ja. Styrpsen. Yes, okay, slap af. Ja. Hvor mange stacks har vi? Nu har vi en. Vi har sådan der, vi mangler, hvor mange varer har du ud af sand? 3 sekunder. Vi ses i næste episode afsnit af Underground. You will never see the sunlight again. Jo, de er vokset. Yes. Så kan vi få dem. Ja. Ses næste episode. Bye bye.